Irland. Hvad ved jeg om Irland? Det regner utrolig meget. De drikker rigtig meget whisky. De snakker et sprog, som jeg slet ikke forstår. Altså engelsk. Og ifølge Google, så blev Halloween opfundet i Irland. Jeg ved egentlig ikke, om det er positivt. Landskabet skulle være utrolig smukt. Og så er der virkelig billige flybilletter dertil. Det skyldes måske, at der ikke er nogen, der gider at rejse dertil. Men vi tager chancen, og forhåbentlig ved jeg meget mere, efter jeg har besøgt landet. Jeg er taget til Dublin, som er hovedstaden i Irland. Fordi her der skal jeg prøve at overnatte på det billigste vs. dyreste overnatning. Hvad får man for pengene her? Og kan det betale sig at give det ekstra? Eller kan man sagtens klare sig med noget billigt? Udover vores overnatninger, så skal jeg selvfølgelig også prøve at være turist her i Irland. Og jeg skal sikkert også prøve at komme på nogle irske poppe. Det kan vi ikke undgå, jeg kan lige så godt være ærlig. Jeg havde egentlig aldrig nogensinde tænkt, at jeg skulle til Irland. Men altså, det er jo hvad der sker, når der er fuldstændig udsolgt på hotellerne i Køge. Jeg har været på hotels.com og sorteret efter den billigste overnatning. Og så har jeg fundet et hotel, der koster 771 kroner for én overnatning, hvilket faktisk ikke er vildt billigt. Men det er seriøst det billigste hotel, jeg kunne finde for i dag. Hotellet er et 2-stjernet hotel og hedder Lixilip Manor Hotel og ligger overhovedet ikke centralt her i Dublin. Så nu skal jeg ud og bruge hele min børneopsparing på en taxa. Oh, we're sitting on this side in Ireland. We didn't know that. Vidste du ikke, at Irland er det land i verden, hvor der bor flest rødhårede per indbygger? Gør der det? Ja. Et sjævn rødhåret. Jeg skal forresten lige sige til jer derude, at hvis I undrer jer over, hvorfor der er en, der snakker bag kameraet, så er det fordi, jeg har en kameramand med, som ikke vil filmes. Og jeg tænker, det er noget med hans udseende at gøre. Jeg ved det ikke. Nej, jeg er nok bare bange for at tage dit shine. Nå, ja, okay. Ja. Og som I kan høre, så en gang imellem kommer der lige et par ufornuftige ting, som bliver sagt bag kameraet. Og jeg tænker heller ikke, vi slipper for et par brutter. Jeg kan ikke afslå det, om du er så heldig. Nej. Enjoy. Have a great time. Så er vi altså ankommet til det billigste hotel her i Dublin, som så ikke ligger i Dublin, men i nærheden af Dublin. Det ligger lige her, og jeg har fundet ud af, at det er en herregård fra 1800-tallet. Og prøv lige at se, hvor grønt der er. Det er et meget specielt sted, det her. Vi blev simpelthen lige smidt ud igen her, fordi vores værelse er ikke klar før klokken 15. Men indtil videre vil jeg lige sige, at jeg er positivt overrasket. Prøv lige at se et lækkert område ude i naturen. Jeg er altså sjældent ude i naturen. Jeg sidder bare derhjemme på min computer, og det eneste jeg ser er natur, det er inde i Minecraft. Vi skal få 2 timer til at gå, så nu skal vi... Du går også allerede. Det er rigtigt, det er sjovt sagt. Jeg aner jo ikke, hvad det er for et område, vi er i, fordi vi er 30 minutter væk fra Dublin Centrum i en eller anden by, der hedder... Noget jeg ikke kan udtale. Så er vi altså ankommet til downtown af Lixilip-byen her. Og som I kan se, så sker der utrolig lidt her. Men man kan blandt andet se en masse biler, der kører. Og en gang imellem, så skifter lyset lige derhenne. Og hvis man er rigtig tålmodig, så kan man se græsset gro. Jeg brugte ventetiden på at se en masse lukkede butikker, gå en tur af en park, hvor jeg så noget vand, der løb, og et par friske blade på træerne, de fleste uden fuglelort. Jeg stod og så kiggede på vandet og undrede mig over, hvorfor alting bare er pænere i udlandet. Jeg tog også ind på en café og gjorde det, jeg allerbedst til. Spis hvidløgsbrød. Og så blev klokken 15, og vores værelse var nu klar. Klokken er slået 3, og nu har vi altså fået nøglerne til værelset. Vi har så fået at vide, at værelset slet ikke ligger i bygningen her. Jeg føler, mine forventninger er meget høje til det her værelse, for jeg føler faktisk omgivelserne, huset og det hele, det er bare virkelig hyggeligt her. Altså, jeg tror, der er en seng derinde, for eksempel. Jeg skal sove ind i den der bygning der. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tror, at der var krise og køer der i gamle dage. Jeg håber bare, der er en seng. Så er jeg glad. Nu går vi ind. Okay. Nøglen sidder fast. Nej. Okay. Det er meget gammeldags, hva'? Vi har udsigt ud til en gyldetank, eller hvad er det, der er? Vinduet er da også åbent, så man kan lukke den lidt. Ja, lige nu bare sådan en lille gyldetank. Kæmpe rottefanger eller sådan noget. Der er et toilet. Det er mere end hvad jeg kan ønske mig lige nu. Altså, det er virkelig underligt, det her. Vi er bare ude på sådan en gård. Hvad fanden er det? Er det sådan noget fra stenalderen, eller hvad? Den er okay blød, den er ikke for hård, men alligevel sådan lidt for stor i det.
Jeg skal nok få hold i nakken. Altså hotellet og værelset her er jo sådan set fint nok i forhold til prisen. Men det er sådan lidt underligt, at vi bor ude på sådan en gård. Og man har lidt oplevet alt, hvad der er i nærheden. Det tog cirka 8 minutter. Så jeg ved ikke helt, hvad man skal lave mere her nu. Jeg overvejer lidt, om man sådan skal prøve hele sin pensionsopsparing på at komme ind til Dublin. Så er jeg altså ankommet til Dublin. Det er allerførste gang, jeg er i Dublin, og klokken den er allerede ret meget, og jeg er ret træt faktisk. Det er jo klart, når jeg har oplevet så mange crazy vilde ting i dag. Det er meget sjovt, fordi her i Irland, så er mange af de seværdigheder, man tager hen til, det er faktisk bar. Fordi Irland, de er, om man ved det eller ej, kendte for deres øl. Og en af de bar, som er meget kendte, det er den her, der hedder The Brazen Head, som faktisk er helt tilbage fra 1200-tallet, det vil sige, den er over 800 år gammel. Man siger her i Irland, at en drink ikke bare en drink, men en stor del af deres kultur. Faktisk så drikker en gennemsnitlig irisk mand omkring 100 liter øl om året. Altså prøv lige at tænke på, at de her vægge her, de er 800 år gamle. Det her, det er jo en Guinness øl, og hvis der er noget, jeg ved om Irland, så er det, at Guinness stammer fra Irland. Der er en tradition, der hedder, at man skal drikke, og ved første tår, man drikker, der skal man se, om man kan ramme midten af den her tekst her. Ej, jeg var bare hovedet ikke tæt på. Jeg er ikke god til at drikke så hurtigt. Det var bare forfærdeligt. Okay, det er faktisk helt præcis i midten, det der. Det er sådan, det skal gøres. Jeg skal bare lige bruse en gang sådan hjemme. Nu er planen, at jeg vil hen og finde noget aftensmad, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at smage nogle iriske specialiteter. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad det er, men det finder vi ud af. Og prøv lige at se, hvor smuk byen er. Prøv lige at se nogle flotte bygninger, der er her nu. Folk er ikke så vant til at se nogen rende rundt med et kamera og snakke ind i en kamera. Folk kigger lidt underligt på mig, men ved I hvad? Det er jeg sgu vant til efterhånden. Altså, at folk kigger underligt på mig. Det er pænt og ryddeligt. Og der er faktisk ingen biler, der dytter. Det er sjældent, man oplever det i en storby. Okay, I skal lige høre, hvordan det lyder, når man må gå over fodgængerfeltet. Det er en ret sjov lyd. I'm just recording the sound here. Yeah. Okay, den tager akavet rimelig lang tid om at sige den lyd lige nu. Det er det mærkeligste klip, det her. Vent lige. Så! Kan I høre det? Det lyder som Pac-Man! Okay, vi har altså sat os ind på en café, der hedder The Boxty House, og her kan man altså få nogle iriske specialiteter. Blandt andet et eller andet, jeg ikke ved, hvad er, men nu skal jeg smage det. Det spilder bare overalt. Det smager... Nej, det er ikke brød, det her, det er kartoffel. Der er noget mere her. Det ligner også lidt kartofler, faktisk. Det smager godt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er i hvert fald en kartoffel, det her. Mm. Nu vil jeg gerne sove. Der står søst en ko ude foran vinduet. Er det en dobbeltdyne, det her? Hej. Det er simpelthen det værste ved det hele, det her. Ja, jeg kan mærke, at jeg har lidt luft i maven her. Ja, dejligt. Jeg kommer søst til at have alle dine brudpartikler over alt herinde. Det kommer til at stinke under den her dyne. Godmorgen. Klokken den er lidt i 7, og vi er stået tidligt op i dag, fordi at vi skal ud på en tur. Som jeg er lidt fortryder lige nu, må jeg nu om. Jeg ved ikke, jeg kan slet ikke lige finde noget. Jeg har bestilt en tur, vi skal ud på i dag, og jeg fandt ud af i går aftes, at den starter mega tidligt, og man skal mødes mega langt væk herfra, så vi står her og venter på, at de gider åbne døren, så vi kan få morgenmad. Vi er de første, der er stået op for at få morgenmad i dag. Altså, hvis det var i Danmark, så havde det været åben klokken 6 om morgenen. Søst, jeg tog et bad i morges, ikke også? Det bliver lige nødt til at sige det her. Det var forfærdeligt. Der var ikke varmt vand. Og toilettet, det kunne ikke skylle, hvad der er i ude. Altså også bare, at vi sådan står vildt mange og venter herude. Prøv lige at se. Vi står alle sammen bare og venter på at komme ind og få morgenmad. Nå. Nu åbner de, men vi kan jo ikke nå at spise morgenmad nu, fordi vi er stået herude i kvarter. Så nu må vi bare tjekke ud, og så komme afsted. Som I nok kan regne ud, så skal vi overnatte på det dyreste hotel i dag. Men som I også kan regne ud, så har jeg bestilt en lille tur, inden vi skal ud på. Hvor vi kommer ud og ser noget af det, som Irland er allermest kendt for. Yes, vi er nået bussen, og jeg har min billet klar. Jeg vil lige sige, at vi var seriøst de sidste, der kom. Det var sådan virkelig stressende, det her. Og jeg nåede lige at få en scone inden for en eller anden bager, så... Jeg ved ikke, om man må spise sådan.
Og det ved jeg godt, jeg siger med mad i munden, men... På turen her skal vi ud og se noget af Irlands flotte natur, og vi skal også ud og se et slot. Vidste du, at der faktisk er over 30.000 slotte i Irland? Jeg tænker bare, at det er fint, vi nøjes med at se en. Vores guide var rigtig god til at forklare en masse om Irland, som jeg ikke vidste. Blandt andet, at det er det land i Europa, hvor det regner allermest på grund af det varme vand fra Atlanterhavet. Det er også derfor, der er så grønt her. Vores første stop på turen her, det er... Jeg ved faktisk ikke helt, hvor vi er. Må jeg indrømme. Der er et billede her på noget kort. Vi er på vej hen for at se nogle rimelig gamle bygninger og kirker, som er... bygget helt tilbage fra 1000-tallet. Altså bygningen er over 1000 år gammel. Og jeg kan godt fortælle jer, det er meget, meget flot natur her. Og nu går vi over sådan en rigtig flot bro med noget vand her. Wow. Look at that. Så gør man ligesom alle turister vil gøre her. Sådan der. Jeg føler mig ægte turist i dag. Nu har jeg rørt en kirke, der blev bygget for over 1000 år siden. Jeg ved så ikke, om man må røre den, men det har jeg gjort nu. Du ligner også sådan en model nu. Model for Lotus toiletpapir eller sådan noget. Ja, nu skal jeg tage det, for jeg kan ikke holde den længere. Jeg kigger lige op i solen. Man skal jo aldrig være glad på et modelbillede, har jeg lært. Nej, man skal se sådan lidt deprimeret ud. Det her, det er rigtig godt. Så går turen videre til næste stop. Vi kører videre mere sydpå og ser nogle flotte filmlokationer, hvor blandt andet filmen P.S. I Love You og serien Vikings er filmet. Vi er faktisk lige nu 400 meter over havet, som er Irlands allerhøjeste punkt. Vi kører rundt i et kæmpe højlandsområde, som strækker sig over 200 km langt, og der er får overalt. Der er faktisk 3 gange så mange får, som der er mennesker her. Irland er et af de lande med allermest historie, og man kan ikke undgå at se gamle bygninger og slotte, for dem er der som sagt tonsvis af. Og nu er vi på vej hen til et meget kendt slot, som jo bare er en ud af mange. Så er vi altså ankommet til Kilkenny, og her er der både en by og et slot. Derinde der har vi slottet, et ud af mange, og jeg tænker også, at vi skal derind, fordi man kan faktisk betale for at komme ind og se det. Men vi skal altså lige have noget mad først, fordi ellers så bliver jeg ikke rar at være sammen med. Hallo, det er der jo ikke noget nyt i. Yummy. Så er der købt billetter til at komme ind på slottet her, og det bliver meget, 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 meget spændende. Jeg aner ingenting om slottet, så jeg vil nok ikke kunne fortælle en fløjtende skid. Nu er vi altså inde på slottet, og jeg ved ikke, hvorfor jeg hvisker. Ej, det gør du altså ikke herinde. Det her tapet her, det er altså helt tilbage fra 1700-tallet. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det ligner mine underbukser. Jeg føler altid, at man i gamle dage lidt misforstod, hvordan gulvtæpper fungerer. Hvad brugte man egentlig stuer dengang til? Altså, der var jo ikke fjernsyn eller noget, så havde man bare kigget, eller hvad? Har der fandtes sådan en tid, hvor man bare snakkede sammen og ikke så fjernsyn? Det var meget, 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 meget spændende. Men nu går turen altså videre. Vi har et meget, meget dyrt værelse, der venter på os i Dublin. Og nu skal vi med bussen tilbage til Dublin og forhåbentlig få en positiv overraskelse. Jeg er kommet tilbage til Dublin, og endnu en gang så har jeg været inde på hotels.com og sorteret efter det dyreste hotel. Og det dyreste hotel, jeg kunne finde for i dag, det er det her hotel, der ligger lige bag mig, der hedder The Merion Hotel. Der er en mand, der render rundt med en hat i meget fint tøj og lukker folk ind på hotellet lige nu. Jeg tænker, det er lidt akavet at gå derhen og filme foran, så nu står vi lidt på afstand. Hotellet her ligger super centralt i Dublin i et super fint kvarter, og det siges faktisk, at det her det er det mest luksuriøse 5-stjernet hotel i byen. Og hotellet det byder både på pool og spa, en 2-stjernet Michelin-restaurant og det vigtigste af det hele, en cocktailbar. Vi er lige blevet vist rundt på hele hotellet af en dame, og de har taget vores tasker og lagt ind på værelset for os. Nu har vi fået nøglen, og det skal lige siges, at jeg betalte 7.070 kroner for en overnatning herinde. Det er en junior suite, og jeg ved godt, at der er andre dyre værelser på hotellet her, men de var altså ikke ledige i dag. Gudskelov, vil jeg lige sige. Oh my god! Ej, hvor er det fint! Der er chokolade! Prøv at se selv chokoladen og sådan noget fornemt noget. Nej! Vi har en mega hyggelig lille stue her med en pejs. Herover der kan man sidde og lave business. Det er jo det, man har vildt meget har lyst til på sin ferie. Vi har den lækre seng herover. Wow!
Okay, altså man kan godt mærke, det er en helt anden form for kvalitet, det her. Der ligger endda vand ved siden af sengen. Det kan jeg bare mærke, det er bare god kvalitet, det her. Tror du, der er et badekar? Der er badekar! Ej, jeg elsker hoteller med badekar. Det bliver rigtig godt. Det her, det bliver endnu bedre. Hvis man ikke kan finde ud af at tørre sig ordentligt med toiletpapir, så kan man sætte sig herover og lige få vasket resterne af. Jeg har aldrig brugt sådan en der, og det siger jeg ikke kun fordi det er lidt pinligt at snakke om. Jeg har aldrig brugt sådan en der. Det har jeg ikke. Og jeg tror heller aldrig, jeg kommer til det. Jeg har engang drukket af den. Udsigten er altså ud til et sådan sted, hvor der er politikere. Det kan rige mennesker godt lide at kigge på, sådan nogle politikere. Og holde sig gode venner med dem. Alt i alt, så synes jeg 7.000 kroner er rimelig meget for en overnatning sådan et her sted her. Men jeg er også rimelig positiv. Det er ikke kun værelset, jeg er positiv over. Jeg synes faktisk, det er det hele hotellet. Så, hvad har jeg lært om Irland? Jeg har lært, at befolkningen de er super flinke og gæstfrie. Og det virker som om, at de er virkelig stolte af deres land. Deres folkemusik det bliver bedre og bedre efter et par øl, kan jeg konkludere. Og så kan det også godt betale sig at betale lige en lille smule ekstra. Medmindre man er mega glad for at bo ude på bøgelandet. Og sometimes other guests feel offended. Okay, that's totally cool, yeah. If you're not alone, it's okay. Yeah. If somebody else coming, just to be aware. Okay, of course, I turn it off and... okay, that's cool. Thank you. Sorry. Okay, nå venner, jeg bliver nødt til at smutte nu. De siger, jeg ikke må filme. Jeg vil bare lige sige tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere, det gratis. Det er nemt og lækkert. Og husk at skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal besøge næste gang. Hej hej.